Hej og velkommen til. I dag der skal vi ind og spille Fortnite. Jeg rater bare på det samme. Jeg lige skal gøre, mens jeg snakker. I dag der skal vi ødelægge så mange mechs, som vi nu kan. Sidst der spillede jeg med dem, og jeg havde faktisk så meget mod dem den her gang. For de virker så færdig strong. Mest fordi, at de kun kan spawne to bestemte steder. Hvilket er meget nice. Så det er ikke bare sådan, at så det er den næste sidste zone, og så lige på spawner en mech midt det hele. Og så der en, der tager den, og så vinder han. Nu er det nogle faste steder. Og så spawner de sådan i løbet af gamet. Men de, der kan ikke spawne mere end, altså hvis den ene, der har været der stadig i live, så spawner der ikke en mere, hvilket er meget nice. Så. Og så er der også meget rotation til at komme væk fra dem. Før der var der ikke biler. Der havde man golfkart måske. Havde man det til at komme væk måske. Har man ikke det? Det tror jeg. Og de er ikke særlig hurtige, men biler, der kan du sagtens komme væk fra dem. Og du kan bruge shockwaves, og du kan bruge grapplers. Og ja, der, de er nemmere at counter nu. Men også fordi, der ikke er så mange af dem. Specielt i solo. Folk gider dem ikke, og det er også fordi, altså skal man sidde med en random dude, og den der bare løber rundt og ikke laver noget, bare lader, som ikke får kills, det er jo ikke sjovt for dem, så det folk, gider folk ikke. Ja, så vi skal bare smadre dem i dag, det er det der planen. Hvis vi ser dem ikke, så first priority det er at få den ned, lande i den eventuelt, og self-destruct den. Eller det kommer ikke til at gøre mig det samme, fordi jeg skal lige have nogle våben. Men så hvis der kommer til det, så gør jeg det. Så hende er på i dag, for jeg har fundet ud af, at hun er jo åbenbart en meget rare skin nu. Det vidste jeg ikke. Men hun, det er jo meget relativt, at hun har været i shoppen. Så OG Kønne her. Med Black Widow Original Skin. Bilskud. I dag er dagen. Sidst fik vi ikke en eneste Big Pump overhovedet. Og eller andet risky, så var der ingen Big Pumps. Altså, airdrops en masse. Ingen Big Pumps. Kraver, ingen Big Pumps. I dag er dagen. Det kan blive en spændende fight, det. Det skal ikke være en del af. Vi lander. Jeg ved ikke, hvor det godt lander. Jeg tror måske, jeg lander corny faktisk. Og så håber på, at folk ikke tager den, og jeg bare kan løbe hen og destruere den på det punkt. Og så lige få noget loot. Jeg skal lande risky sådan lige midt i det hele. Og det var en ære, eller hvad? Lignede ære, eller. Men hvorfor skulle hun lande i et træ og begynde at danse? Jeg ved altså ikke, hvorfor de er mythic, men det giver ingen mening. Hun er der. Jeg rammer alt lige nu. Holy shit. Det var ikke ham. Det var den anden en, der kom ind også. Ja, det var ham. Han jumpshotte mig bare. Okay. Jeg glemte, hvad jeg sagde med, at grappler er så gode til at komme ikke med, fordi det er de ikke. Den der isgrappler er sikkert, den er i mega god tid, men normalt grapplers. Ej. Der er range den der sgu ikke. Ej, prøv at tænk, hvor fedt det kunne være, hvis der var boogie bombs. Hvis de nu havde tilføjet mix først, og så havde haft den der vote nu, så havde folk nok stemt boogie bombs, fordi man kan bruge dem sådan en godt counter. Og som jeg har gerne sagt, der er allerede mange counters til dem, som så er det ikke. Altså, så svært ikke, men det føles så godt, når der er en eller to, der sidder i en mech, og så bare lige kaster en boogie bomb, og så er de ude. Det, ja, ej, der er altså ikke nogen bedre følelse. Jo, det er der sikkert, men det føles så godt. Så, ej, det, der skulle de gøre det om med en rækkefølge. Det var ikke kønt. Hold da. Det er også følelsespæder bare at dræbe. Altså hoppe ind i den, når der sidder ind i den. Men... okay. Der er den der. Men vi smadrer den. Og den kommer nok igen. Måske. Det virker ikke som, at de spawner hele tiden. Det er sådan lidt random. Spiser lige nogle af dine børn her. Jeg håber, det er okay. Jeg savner virkelig en normal sniper. Det skulle være bare bedre at bruge. Ja, det er der, du tænker, det er klart. Kan jeg få et lift? Hej. Lift, please. Nej, okay. Jeg synes, jeg godt, han kunne have givet mig. Hvad er fucking spøgelser her også nu? Lad mig lige være. Jeg gider ikke stormflight der. Jamen, folk, de er jo syge hovedet, altså. Jamen, var det worth? Nej, det var det nok ikke. Tak. Så
Hvad er der, han fik? Nej, jeg overlever ikke, jeg ser. Gør jeg? Nej, det gør jeg ikke. Right, fuck it. Det er et dumt tidspunkt, vi slutter på. Jeg tænker på to nu, fuck. Jeg tænker for mindre. Jeg tænker mig også, de her mats. Jeg kan måske ikke gå efter det her. Oh, fuck it. Det er klart. Jeg skød ind i bare lidt i chok. Skal være ærlig. Lidt vøgt. Fucking maniac, mand! Oh my god. Det er ikke lidt til healerne, for det kom... Ha, feels good. Okay, sjovt at launch os. Nu er det også på... Altså, det har jeg sagt mange gange. Jeg er virkelig blandet omkring, for jeg kan virkelig godt lide dem, men... Altså, den anden, hvis der var en af dem. Og så kunne man fight om den off spawn. Så der en, der fik den. Det der med, at det bare er en... Altså, en masse. Det er bare... Okay, hvad? Det er jo fucking ulækkert, at man bare kan... Altså... Ja. Yeah. Man forhåbentlig ved næste sæson. Eller næste chapter, som der er nogen, der tror. Ja, det kunne meget ved. Så håber jeg, at det starter sådan, at de gør igen lidt, som de gør i starten af den her chapter, hvor det sådan, at der var næsten ikke noget, nogen ting. Og så tilføjer de løbende sådan, måske bare tilføjer lidt oftere, måske, end de gør i starten af det her. Men jeg kan godt lide med den guide, så var det bare en AR, en shotgun og en sniper. Og en pistol. Og en, hvordan RPG, jeg kan huske det. Der var ikke ret meget i hvert fald. Altså, der var ikke sådan, der var ikke suppressed våben eller sådan noget, så... Det var godt en surprise pistol, jeg kan ikke huske. Men der var ikke meget i hvert fald. Det var det jeg prøver at sige. Det var nice. Og så kunne man sådan gå og glæde til, at der kom nye ting. Det er nu skræmt, du lag, man. Ej, det er dårligt gjort, det der. Jeg har ikke våben til at skyde den. Der er en combat, men... Næsten GD er fint. Jeg tror faktisk, den i flæsen, den er skudt helt af sig selv. Den i korn, den er folk ikke så glad for. Hun er syg ude inde her. Og der er to. Det var den ene af dem. Hvad er det, jeg kigger på? Det var ikke kønt, det jeg lavede, kan man sige. Men vi tager det der med. det var lidt af joint, det der. Helt godt. Det var faktisk dobbelt joint. Jeg kunne godt lide hendes escape plan. Stor fan. Og så igen, nu har jeg en big pump, nu sælger hun den. Hvorfor er det hver gang, når jeg har big pump, så sælger hun den? Hvis jeg ikke har en big pump, så sælger hun blå pumps. Altså, der er et eller andet mønster, når det er med mig, synes jeg. Så de kan også spawne, ja, selvom de er bare midt ud i zonen. Okay. Men dem går vi sgu ud og smadre. Jeg har ikke smadret så mange væk, som jeg havde håbet på. Men jeg tror, det er en sjov at gøre i duo, fordi folk faktisk bruger dem. Jeg skulle lidt... Ja. Yeah. I er sgu ikke så gode i du i solo, hedder det. Så. Men så længe der ikke får lidt sted i mig, så er jeg glad. Galt blæskud. Ja, lige når det bare shockwave fight. Måske jeg fik ham der. Ja, det gør jeg. Way efter, jeg havde grænt ham selvfølgelig. Og ikke killet. Klar. Bro, vi skal ikke bruge kills til noget. Vi skal bare vinde. Kan jeg mærke. Ja. Det bliver en ret lang vej. Ja, det er optimistisk snipe. Ved du hvad? Det kan godt være, at de ikke tæller sådan kills, for jeg ikke ramte den. Men jeg har brug for at vinde. Kan jeg mærke.
også en win, hvor vi heller ikke smadrede nogen mix. Jo, jeg tror, jeg destruerede en, gør ikke? Hvor landede jeg det game? Det er glemt. Det har kostet ligegyldigt. Der var ikke nogen mix til sidst. Det hele, det handler om. Det er det vigtigste. Ja. Det er ikke kønt, det jeg foretager mig. Og det er også derfor, jeg tænkte, nu vi tager lige et sikkert win. Sikkert win. Hej. Nul. Du har bare lige 69, faktisk. Gå hen. Jeg er ikke død endnu. On. Ja, det er der, du kan... Ja, de lort sådan der. Holy shit. Det er stadig ikke kønt, men det virker fantastisk. Jeg tog i mine swede edits med vinduer der. Holy shit, jeg var dygtig. Ja, sådan noget kan jeg sgu ikke finde ud af. Så kan man sige, at jeg kan bare sætte mig og øve mig. Wait. Nu er du et æble. Jeg tror, du er en person. Men det gider jeg sgu ikke bruge min tid for. Jeg blev jumpscared af et æble. Det feels bad. Så han går bare og danser. Jeg ved ikke, om jeg accepterer. Den må godt leve, så den ikke gør noget ondt. Men den her... Bare lige, hvis det nu er en af de ting, så han skulle ind i den. Vi ser meget i bilen der. Nå, okay, vi lader ikke. Jeg kan godt lide, at han tager skud ud af den. Jeg kan rigtig godt lide, at han tager skud ud af den, faktisk. Nej, den dansende mega også død. Åh, nej. Ej, the disrespect. Altså, der kan jeg lige godt se det sjovt. Hvis folk går og danser med en mic, og de ikke har skudt en af en overhovedet, så kan jeg godt lade dem være. Det er ikke noget mod. Men lige når de skyder en gang, så er det sgu ni... Det kan selvfølgelig være, han har gjort det. Man ved det aldrig. Ja, igen. Altså, den der bliver væk der, de er lort. Så er det aldrig der, hvor jeg gerne vil have den. Var det worth? Det var nok et nej. Det var nok godt loot, der var her. Tak. Der kommer den. Kommer hun. Var det den sidste? Okay, ja. Altså, det går meget godt, men altså mixene, ja, jeg tror måske bare fordi, at det er solo, at der gør de simpelthen ikke så meget. Jeg kan også forstå, altså, jeg prøvede det ene game sidst, hvor det var, sad i den med en anden, og så mig, der styrede. Og det var det sjovt at prøve én gang, men altså, når han får killsen, og man bare, altså, ja, det er jo ikke sjovt. Og så er det også lidt teaming, selvom det er stadig på en måde ikke er teaming, fordi det er jo lovligt. Altså, de kan ikke forvente, at folk ikke hopper ind i den. Og der stod ind i forvejen. Så. Ja, altså vi fik nakket nogle stykker, men... Ja, det var ikke optimalt. Det var bare, den der off-spawn. Folk, de går ikke rigtig rundt i dem. Jeg kunne lande på ham, der dansede. Men det ville bare have lidt dårligt med, når han bare går rundt og chiller.
Altså, der havde jeg blevet sur, hvis en gør det med mig. Ikke sur, men skuffet over community, tror jeg. Så vi tager bare det her med, og så siger vi, det var to wins, og fik vi leget så meget med mixene? Nej, det gør vi ikke, men det går nok. Det går vi en anden gang, forhåbentlig. Ellers så, ja, det kan også være, vi overhovedet gør. Det kan være, de er væk i morgen, men håb. Nej, ikke så galt. Nå, jeg snakker meget og siger alt muligt pis, men det er fordi, jeg er lidt småtræt, så det er derfor. Så hvis du kan lide videoen, må man gerne smide en like, hvis du står pris på, og så må have en god dag. Oh, bye.